Juletræ. Tjek. Gaver. Tjek. Risengrød til nissen. Nej. Nej. Hvad mener du? Hvad sker der? Maren, risengrød nu, før det er for sent. Nisserne på skærmen er små, søde, rødkindede og grødspisende, som højst kan finde på venskabelig drilleri. Men den originale nisse var en stjernepsykopat, som ikke var bleg for at dræbe, hvis du trådte ved siden af. Se med og få hele historien om de her voldsparate, krødelskende væsener, som tv-juleklinderne ikke fortæller dig om. Ja? Nej, vent, den er næsten... Nissens rædselsregime strækker sig helt tilbage til vikingetiden. Her var nissen en gårdnisse, som vikingerne dyrkede som en slags husgud. Sagnene fortæller om en lille fyr på størrelse med en 8-10-årig dreng med overnaturlig styrke, som uden problemer kunne løfte et læs hø. Nissen holdt til i stalle og lader, hvor han passede gården og dens beboere. Praktisk arbejde, som at tage sig af hestene. Så længe din nisse er glad og tilfreds, giver den også held og lykke til menneskene. Men det kunne være lykke på andres bekostning, fordi nissen havde ry for at stjæle fra andre gårde, hvilket forklarede, hvorfor nogle gårde klarer sig bedre end andre. Vejen til en nisses hjerte var grød, men siden der så gå flere hundrede år, før ris kom til Danmark, fik den i stedet sød grød. En grød kogt på korn, for eksempel byg og sødmælk. Eventuelt med en smørklat, hvis det skulle være fint. Du kunne også behage gårdnissen ved at sørge for, at den havde et godt sted at bo, og i det hele taget behandle den med respekt. Og det var en helårsbeskæftigelse at holde nissen glad. Ikke kun til jul. For ser nissen sig først sur på dig, så er du i store problemer. Klemte du lige smørklatten, jamen så går nissen uden tøven ud i stallen og myrder din bedste ko. Han kunne finde på at chikanere folkene i huset ved at klemme dem, mens de sov. Surprise, motherfucker! Eller kaste dem frem tilbage over tagryggen hele nat. Ligesom nissen kan sikre lykke til gården, så kan han uden at blinke gøre bunden ludfattig. Er du dog fanget med en ren psykonisse, kan du ifølge de gamle sagn engang slippe for nissens terrorkampagne ved at flytte fra gården. Et sagn fortæller om en bonde, som flytter fra gården for at slippe fra en særlig plagsom nisse. Det sidste flyttelæs er netop sendt afsted, og bunden tjekker lige for at sikre sig, at det hele er kommet med. Han vender sig om og kan til sin store rædsel se nissen siddende i vognen, der er ved at køre væk. Ved således at se den hele flytning være forgæves, blev manden såre ilde til mode. Men nissen gav sig hjerteligt til at le, stak hovedet op af bøtten og sagde, "Se, i dag flytter vi." Den eneste sikre måde at slippe for nissen var at tilkalde en præst, som kunne komme og lave en såkaldt nedmaning. På det tidligste billede af en nisse fra 1555 har han også mere til fælles med en djævel end en hyggelig julenisse. Men hvordan bliver en lille mand, som truer bønder til at give ham grød, til den hyggelige julenisse? Jo, han flytter også med til byen. I 1800-tallet tager borgerskabet i byen nissen til sig, hvor gårdnissen bliver til den hyggelige julenisse. Det er også på samme tidspunkt, at risengrøden gør sit indtog som en fin luksusspise. Og siden nissen også skal spise dyrt og fint, så bliver sødgrøden erstattet med risengrød. Men selvom julenissen har overtaget fra psyko-gårdnissen, så overvej bare for en sikkerheds skyld at lave en ekstra portion næste gang du laver risengrød. Glædelig jul fra videnskab.dk. Det lyder jo ikke videre hyggeligt med små, voldsparate mænd på loftet. Men hvis du gerne vil blive i det uhyggelige hjørne, så har vi mere til dig. Du kan jo se den her video om året 1348. Det er måske værste år i hele verdenshistorien.